Det er en stor dag for mig, det er noget, jeg har gået og drømt og håbet på, lige siden jeg startede over på Skuterfixlands. Det var rigtig stort så på det her stadion med mange mennesker, det var kæmpe stort. Og ligger Jonas Vind på tværs og scorer. Højre fodsvind ligger, det er Jonas Vind! Indskifter en Jonas Vind, som har været væk så længe med skader. Jeg synes, der blev lidt stille derinde, så der var en tiden så stille. Det havde jeg, og det var dejligt at se den gå ind. Høj, ja. Det ligger nede, jeg må se. Er det seriøst? Ja. Svært. Åh, det er Frans. Ja, vi kender ham for det der. Kampens sidste spark. Der løber is gennem mine blodbaner. Alle ved, at FCK er min hjerteklub, og den klub, jeg altid har drømt om at spille i og slå igennem i.